smile, I say hello, I smile, you have to go. You smile, my knees go jelly like. Så blev det endelig forår, og i dag der har jeg slæbt jer med herud til et af mine favoritsteder, fordi i dag der skal vi kigge på forskellige måder, man kan brygge kaffe på herude i naturen, hvor det ikke er termokandekaffe, der er bragt med hjemmefra, eller kedelig instant kaffe. Det første produkt, jeg har taget med her i dag, det hedder Growers Cup, og det er simpelthen en kaffe og kande og emballage på én gang. Der findes et par forskellige varianter af den her, men fælles for dem alle sammen er, at det er en papirspose med en plastpose indeni, hvor kaffen den ligger, og man hælder vand ned i og lader den stå i en 6-8 minutter, og så er kaffen klar og kan hældes ud direkte af forpakningen. Der er ikke nogen grund til at gå i panik over den her, fordi bagpå der er en fin lille brugsanvisning, der forklarer præcis, hvad man gør. Og den her model, den kan man åbne uden at bruge en saks, hvilket er rigtig smart herude i skoven. Men det man gør, det er, at man åbner på posen her, og så skal man fjerne den her røde streng, som udgør det for hælletuden. Så former man den sådan, den får en fin lille base her, som den kan stå. Og så er det ellers bare i med en halv liter vand. Og efter en 6-8 minutter, så skulle den her være klar til brug. Det er en god kop kaffe, det her. Den har lidt samme smag som stempelkandekaffe, og det har noget at gøre med det filter, som sidder inde i den her pose her. Den har lidt samme tekstur. En anden ting, der er ret positivt ved de her, det er, at de får sin ret bredt sortiment af forskellige varianter. Single origin kaffe, som er både økologisk og fair trade. Og de er vældig nemme at lave, og de er let at have med. Det eneste, der er lidt negativt ved dem, det er den her emballage, som man så skal tage med hjem bagefter. Fordi man smider den ikke i naturen. Det næste produkt, jeg har taget med her, det er lidt specielt. Det er et svensk firma, der hedder One Café, som laver dem. Og det er ikke noget, man lige kan gå ud og købe i detailhandlen. Det er højst sandsynligt noget, man skal på hotel for at finde. Det er lidt det samme som en helt almindelig tepose, bare med kaffe. Og så er det pakket ind i en smart lille kapsel her. Og det man gør, det er, man tager og hælder vand i sin kop. Og så tager man den her kapsel. Og simpelthen lader kaffen opløse i lidt som at lave te. Så kan man hænge den her kapsel på siden af koppen, og så stille den fra sig i en 3-4 minutter. Nu tror jeg har ventet længe nok. Ideen er så, at man kan trække emballagen op i den her igen. Så drypper den ikke på bordet. Smart. Til gengæld må jeg sige, at det her kaffe, det ser en lille smule skummelt ud.
stærkt, det er det ikke. Det vil da være synd at sige. Det er som en god tynd te, det her. Jeg tror, det eneste positive, man kan sige omkring de her kaffe-te-poser her, det er, at de er let at have med. Det var ikke nogen større højder, det her. Nu skal det jo ikke være sådan noget engangsgøjl alt sammen, og hvis du har læst min blog, så ved du, at jeg er helt pjattet med mit guldfilter. Og da jeg fik mit guldfilter, der fik jeg altså også den her. Den er lavet af Swiss Gold, og den er sådan set et guldfilter, der er ment at stille direkte oven på koppen. Det her filter, det er super let at bruge. Sæt filteret oven på koppen, kaffen ned i, vand ovenpå, færdig. Altså normalt ville jeg så ikke have de her store tunge glaskopper med ud, når jeg var på vandring, men det er rent for jeres skyld, så I kan se, hvad der sker. Filteret, det består af 2 forskellige dele. Den ene del, det er selve filterdelen, hvor man hælder kaffen ned i. Og den anden del, det er en si, som skal fordele vandet ligeligt over kaffen. Rigtig godt. Virkelig godt. Det eneste minus, jeg kan komme på ved det her filter, det er jo, at man skal rengøre det. Men det er smart ved at være ude i naturen. Der er ofte en lille sø, så man kan skylle sit filter i. Og så er det ikke det store problem længere. Den sidste kaffegadget, jeg har taget med her i dag, det er Hanpresso. En manuel espresso-maskine med indbygget cykelpumpe. Der findes flere forskellige modeller af den her. Da de lancerede den, der var en, som kunne køre med formalet kaffe, og en, som kunne køre med kaffepots, ESE-pots. Men den her hybrid, den kan både og. Og jeg skal nok komme ind på den her i en senere anmeldelse. Men I skal se, hvad den kan. Hanpressoen, den virker ved, at man opbygger et tryk ved hjælp af den her pumpe. Og trykket, det skubber vandet igennem kaffepotten ud igennem den her åbning her. Og trykket, det skal du så selv bygge op. Når viseren her, den når det grønne felt, så er den klar til brug. Når Hanpressoen er pumpet op, så kan man fylde vand i den, og så kan man placere sådan en kaffepot her. Og den fungerer med ESE-pot, som er en standard, som mange andre fabrikanter de bruger. Så ofte så kan man faktisk få de her i Føtex og andre lidt større supermarkeder. Man hælder vand i kammeret. Lægger potten på sin holder her, og så sætter man låget på og skruer det godt fast. Og så trykker man.
var behar. Det er ikke dårligt. Det er ikke rigtig espresso, men det slår godt nok instant kaffe med længder, det her. Der er rimelig meget wow-faktor over at hive en espresso-maskine op, når du er på fisketur. Desværre så vejer den her altså lige omkring 0,5 kilo, så det er ikke en, man lige smider i rygsækken, når man skal på længere vandreture. Og så ved jeg ikke, så tror jeg altså, at designeren han fik en hjerneblødning, da han skulle designe tasken til den her. Du kan finde links til alle de produkter, jeg har vist nu på espressotest.dk/friluftskaffe. Så er det ellers bare ude at nyde det gode vejr.